Hey. Godmorgen, Blom. I dag har vi den 16.6.2022. Lad os se, hvad der kommer til at ske. Jeg starter altid min dag ud med en smoothie, og så drikker jeg den. Den plejer altid at indebære nogle frugter og så lidt skyr fra mit arbejde. Jeg sidder normalvis bare og ser YouTube og spiller lidt, så det vil jeg lave en lille timelapse over nu. I dag der skal vi også træne bryst, og selvfølgelig så skal I med. Senere bliver der drukket sådan en her, fordi de er billige, og de fylder rigtig meget. Det er 700 kalorier, så altså de fylder ekstremt meget. Men for at I kan se, hvor jeg startede for 6 måneder siden, da jeg starter med at træne, så kan I kigge her, og så for instance, så kan I tjekke det her. Og ja, senere hen, da jeg begyndt at blive mere form og lille pt, der kan I få alle mine updates på, hvad jeg tager i de forskellige ting her. Jeg har lyst til lidt billig drama, så jeg ser selvfølgelig den nye sæson i Paradise. Ankommet. Om det er der også. Ja. Ja. Vi har lige været i Netto, yes, så har købt sådan nogle lorten, som var gemt ind under en tortillas pakke. Så det er jo dejligt hyggeligt, at man kan få Oreo creme til 10 kroner. Lækker. Hej. No. I'm next. You next? I'm next. Han gider ikke lave den der mærkelige tortillas, jeg har lavet til at starte med. Så vi sidder bare og venter. 6 minutter på min bus. Yay. Nu vil jeg sige bye to Mads. Bye bye. Yes. Guten schön. Man ved virkelig, at man er på landet, så snart man lugter gylde. Fordi her, hvor jeg går, der kan man næsten kun lugte gylde. Efter jeg er kommet hjem, har jeg siddet og redigeret i 2 timer. Og jeg kan også se på min main-kanal, her Hemse, der har jeg fået 11 visninger over 6 timer. Så det er mega godt. Det der ene ting i forhold til de 269.000, som jeg fik på en TikTok-video. Hvilket er overdrevende sygt, at jeg gik viralt. Jeg har også en video, hvor jeg har fået 11.000. Men ellers så har jeg nogen på 3-4K, og det er sådan set det. Jeg er skideglad for det, og jeg vil bare sige tak for det, selvom det måske ikke lige præcis er dig, der har set min video. Tak fordi du har set med. Der kommer nogle videoer her, du kan vælge imellem, og jeg vil være super glad, hvis du trykker på dem.